her den anden dag. Der lå mig og en, der hedder Birgitte, og pillede lidt, og brystvorterne begyndte at stride. Og hun sagde, hey, har du et kondom? Du ved det, man kalder gummi. Og jeg sagde nej. Det har jeg ikke, og det er selvfølgelig beklageligt. Men ved du ikke, at gummisex er ret så ubehageligt? Det strammer lige der, hvor penis er følsom. Og hun sagde nej. Følsomheden nedsættes med 60% eller mere, og skeden udtørres nemt, selvom du er tændt. Og det kan give hudirritation. Men så sagde hun, hvad har du gang i? Lad nu være med at være en klovn. Tror du, jeg er interesseret i at blive med roven? Men jeg sagde, du skal bruge pisar. eller spiral, eller spiral. For kondomer hæmmer følsomhed. Hør mig Gud, du skal bruge pisar. Eller spiral, eller spiral. For det føles altså rigtig rart, når penis rammer noget, der er rart. så tog jeg afsted. Ja, jeg tog straks ned på døgnapoteket. Men det med døgnåben, det er en løgn, at du ved det. Butikken var mørk, og døren var låst. Det gjorde mig Men deprimeret. pludselig hørte jeg en lyd fra apoteksdøren. Jeg vendte rundt og så en fyr i hvid kittel, der hed Søren. Han sagde, kom ind, jeg kan se, at du har brug for hjælp. Og jeg sagde ja. Jeg gider ikke have et kondom på for neden. Det strammer på penis og nedsætter følsomheden. Han sagde, det ved jeg godt, jeg er jo uddannet apoteker. Han var fandme flink. Ja, ham, apotekeren, var pisserar. Vi snakkede rigtig længe om spiral og pisar. Da jeg kom hjem til Birgitte, kunne jeg huske apotekerens ord. Han sagde, de skal bruge pisar. eller spiral, eller spiral. For kondomer hæmmer følsomhed. Hør mig Gud, de skal bruge pisar. Eller spiral, eller spiral. For det føles altså rigtig rart, når penis rammer noget, der er rart. De skal bruge pisser, ellers så ryger følsom. De skal bruge selvdrivende creme, ellers så er det ikke rart. De skal bruge pisar. Eller spiral, eller spiral. For kondomer hæmmer følsomhed. Hør mig Gud, de skal bruge pisar. Eller spiral, eller spiral. For det